Friends. Venskabsquizzen. Jeg har lige vundet billetter til premieren på Quest Biceps nye film. Ham den lækre bager fra Skønheden og Wienerstangen. Mine venner og jeg kommer måske til at møde Quest Bicep personligt. Åh nej, det er en katastrofe. Katastrofe! Der er kun 3 billetter, men jeg har jo 4 bedste veninder. De allerbedste veninder. Åh, hvem skal jeg vælge? Stefanie er fuldstændig vild med Quest Bicep. Men det er Mia også. Emma kan ikke holde Olivia udenfor. Måske kan jeg hjælpe. Wink Smiley? Verden fra quizshowet? Det er rigtigt. Og jeg er for at spille, hvem er Andreas bedste veninder? Det er en quiz, hvor holdene tester deres viden om Andrea for at vinde titlen som Andreas bedste veninder. Klar til at quizze? Vi er klar, Wink! Første spørgsmål. Hvad er min yndlingssang? In This Together. Lad os se, om det er rigtigt. Spørgsmål 2. Hvad kan jeg bedst lide at spise? Mine cupcakes! Dem kan jeg, også godt lide. Andrea elsker bløde, luftige pandekager. Rigtigt. Hvad kalder jeg min blok? Det ved jeg. Andreas Allé. Lige med kornet. Hvilken tonart synger jeg The Power of Friendship i? I hjertets tonart. Hvad? Du synger den i C. Okay, så er det tid til billedpuslespillet. Jeres ledetråd er, det er også en slags musik. Svaret er jazz. Det er rigtigt! Jazz er en slags musik, og navnet på Andreas Kanin. Næste spørgsmål. Hvor blev jeg født? Hot Lake City! Nemlig! Og hvem var den første person, hun mødte i Hot Lake City? Sin mor! Ja, det er ikke, hvad vi har stående her, men teknisk set er det korrekt! Andreas' søster er 2 år yngre. Hendes klasselærer. City Park Café. Sangskrivning. Så er tiden gået. Resultatet er uafgjort. Det betyder, at vinderne bliver udpeget af... Andrea! Nej, det kan jeg ikke. Nu er jeg tilbage, hvor jeg startede. Du kan ikke bede mig om at vælge. Jo, jeg kan. Fortæl os det. Hvem er dine bedste veninder? Bedste veninder. Bedste... Jeg kan ikke vælge. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Andrea! Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Vågn op. Du tror, det er løgn. Jeg har vundet 3 billetter til Quest Biceps filmpremiere. Hvad? Har du vundet? Nej, jeg vandt. Ved I hvad? I tror, det er løgn. Du har vundet 3 billetter til Quest Biceps premieren. Godt gættet. Vi har alle sammen vundet. Så behøver vi i det mindste ikke at vælge, hvem vi tager med. Hey! Er der nogen, der vil med til en filmpremiere? Yes.